det må jeg undskylde. Hvis I godt vil se mere af den her hvis I godt vil se mere af den her Jeg Besøger serie, så skal I bare smide et like og skrive i kommentarerne, hvad det er, I vil se. Eller hvad for en server, I godt vil have mig spille på. Det kan være hvad som helst. Det kan også være jeres egen server. Altså IP-server. Lige nu, der vil jeg bare starte inde på hvis I kan høre nogen i baggrunden, så er det bare min storebror, han er meget irriterende. Fordi han råber meget, og det er meget irriterende. Upsi. Det skal han møde Og ja, jeg er ikke særlig god til PvP, så det er nok derfor, jeg dør meget hurtigt. Og det er også fordi, der er 2 Medea, guys. Eller 2 Medea gear. Aha. Jeg skal også have lavet vagtportet og alt muligt. Okay. Det gik ikke særlig godt. Jeg blev med at skrive det der. Donator room. Der kan jeg ikke gå ind, vel? Jo. Det kan jeg godt. Hvad skal der så nu? Resistance. Speed. Og haste. Nå. Det var det heldige, at I kunne gå derind. Der er nogle crates herovre. Der er nogle kits, kan man tage. Nå jo, jeg havde jo det her kit. Hvad kan man have? Nå jo, det var fordi jeg er donator jo. Og hvis I kan se heroppe, det er fordi en af mine venner, vi også spillet herinde før. Så har vi lige lavet sådan et. Så er det forkert. Hvis du kan finde ud af at sælge. Okay, nu skal jeg lige se. Sådan. Hvad mener du? Så har vi lige vores speed potion. Og så kan vi ud. Hvor er der nogen? Kom ud og kæmp. Hvorfor røg vi alle sammen ud, Mius? Der kommer en. Genstartede du serveren? Der stod bare, at serveren skulle genstarte. Nå. Okay, det var ikke ret godt, det der. Kætten med for... mand. Er du stadig derinde? Oh my god, man. Oh my god. Men jeg tror, vi slutter videoen af nu. Hej.